Vi kører igen. Vi er nået til Cam Newton Award, som enstemmigt og fuldstændig uden tvivl går til Atlanta Young Guns for underpræsterende spil, doven attitude igennem fantasy-sæsonen. Ja. Du har været nede og kigge på stats, der underbygger den her award. Ja, det var det, jeg lige nåede at sige før vores tekniske problemer. Jeg har lavet noget stat-digging lige her, så jeg virkelig kunne disse Søren, da jeg fik mulighed for det, og den har jeg jo nu. Jeg var inde og kigge på top 20 linebackers før, eller i scoring lige nu i ligaen. 7 af dem, free agents, da sæsonen startede. Så der skulle man lige have en lille smule over, hvis man var Søren, og så lige samlet 3 af dem op. Altså, og der skal vi lige huske på, nu gentager jeg lige den her pointe her om Sørens linebackers. De har været lort hele tiden. De har været pisseringe. Ja, de har startet dårligt ud. Det var ikke sådan, at man lige tænkte der i week 1. Nu har jeg fandme en top linebacker. Nej, det har været lort. Men du har lavet en interessant observation, at de 6 øverste hold, de 6 hold i playoffs, er de 6 mest aktive på waiveren. Ja. Og hvor ligger Søren der? Der ligger Søren sidst. Det gør han. Der er ikke lagt effort i det her. Det er der ikke, nej. Så den er fuldstændig fortjent, den her award her. Det er den. Altså jeg vil godt sige, nu har jeg uddelt awards gennem en lang tid den her liga her. Jeg har faktisk aldrig set en klar vinder end Søren her. Okay. Det har jeg ikke. Jeg synes også, den er meget nem. Så har vi en anden special award. Det har vi. The RG3 Award. Griffin Awarden. Ja. Til mest uheldige spiller. Og den er vi ikke helt enige om endnu. Altså, hvis man ser på skadeslisten i løbet af sæsonen, vil jeg sige, at jeg sætter en kandidat. Gå ned med AJ Green, CJ Anderson, Kevin White. Jeg har haft runder, hvor jeg ikke kunne spille med running backs, så jeg har fået 0,5 point på running backs. Fuldstændig skandaløst. Jakob, jeg hører, hvad du siger. Ja. Jeg kan godt se det. Men samtidig har jeg vundet 10 kampe. Du har vundet 10 kampe, og så kan Kevin White, altså, har han egentlig spillet endnu? Det er fordi, han helt sikkert er skadet. Ja, så det kunne lige så godt være en, jeg ved ikke, en eller anden virkelig ringespiller. Bare vent og se. Ja, du ved, jeg holder på San Diego Chargers. Som også var uheldig. Som er uheldig. Adrian Peterson, Keenan Allen, ude første sæson, allerede før sæsonen kom i gang. Og når man mister sådan 2, så ryger sæsonen altså bare, før den starter. Så den går til Rick. Den går til Rick. Congratulations with the RG3 Award. Congratulations, Rick. Så har vi lige en award mere, som går til mest stabile spillere. Vi har ikke helt besluttet os for endnu. Altså, vi ved, hvad modtageren er. Vi ved, hvad modtageren er, det har vi. Men hvilken player er det egentlig, vi tænker her? Er det Le'Veon Bell, en super stabil spiller? Altså, jeg holder stadig på, at den skal hedde Tom Brady Award. Det er også så mange sæsoner. Ja. Men, han er altid god. Men problemet er... altid god. Okay, men så får jeg Tom Brady Award 1. Ja. Men vi har også Tom Brady Award 2, som du ikke er klar over. Den går til karakterisere det mest fuskede aktion i løbet af sæsonen. Og her snakker vi selvfølgelig om den måde Killing Joke fik fat i Matt Forte og reddede sine running backs på. Det er en trade, som åbenbart er foregået i virkelig mørke timer nede på Scoffing Bodega, hvor en øl har været involveret. Nej. Og det er derfor, at du her sidder i Cheaties-trøjen med altså Bill Belichick, Tom Brady Special Award, går til Asmussen igen i år. Jeg var ikke engang på Bodegaen, da den blev lavet. Jeg lå derhjemme og så vild med dans. Så, altså, jeg kan ikke gøre for, hvilke omstændigheder sådan noget det sker under. Men vi skal lige opsummere handlen. Det er, du får Matt Forte fra John Brown, som hvor mange point han lavede i løbet af den sæson. Det er ikke, hvor mange point spillere de laver. Det potentiale, de har. Det er også derfor, du holder fast i Kevin White. Altså, det er potentiale, Jacob. Ja. Potentiale. Ja, men så går vi videre til den næste. Sidste award, vi giver, det er en af de helt prestigefulde. The Dak Prescott Award til årets bedste rookie. Ja. Og der har ikke været nogen tvivl. Det har der ikke af flere grunde. Eneste rookie i ligaen. Jeg har kun lige en rookie i den. Og det er Coach Seo med Pussycat
Chiefs. The Feline Pussy... Northside Feline Pussy Chiefs, eller sådan noget. Og han får ikke awarden så meget for godt spil. Det er mest god attitude, godt engagement. Ja, altså jeg er jo vild med... Der er virkelig kommet i gang i smackboardet, efter at han er kommet ind i ligaen. Ja. Og vi har ham faktisk med i studiet, så hvis han lige kunne komme over og modtage årets pris. Ja. Jeg tror, den er der endnu. Den er her. Ej, Tillykke. tak. Det Tak. er godt at møde dig. Og det er sådan en der, og hvad? Og prisen, det er en hue. Ja. Nu har vi lige været i Norge. Jeg er ikke sikker på, at du kan... Så kom lige helt herover. Sæt dig her, ja. Hvordan har det været at være rookie i vores liga her? Ja. Altså, jeg må sige, det var mere engageret og nørdet, end jeg nogensinde kunne have regnet med. Altså, der bliver virkelig gået til stålet, og man kan se, at bare på den her diskussion, hvor meget der bliver tænkt over hver eneste udskiftning. Det gør jeg. Ja, og det synes jeg bare, det er fedt. Hvordan var din forberedelse til draften i år? Min forberedelse var helt elendig. Det kan jeg lige så godt afsløre. Det var helt elendig. Jeg var fuldstændig i vildrede, da jeg draftede, men... Jeg synes ellers, du lavede nogle meget velovervejet valg der. Jeg kunne ikke se, at du var rookie der. Det er som om, du har haft en god forholdsviden. Tak. Altså, jeg har brugt din taktik mavefornemmelse. Det er den bedste taktik, der findes. Så bliver man heller ikke sur på sig selv bagefter. Præcis. Men næste år, hvad er forhåbningerne? Næste år, der er det helt klart slutspil. Og jeg havde faktisk også regnet med, at jeg ville gå i slutspil i år. Og jeg er lidt overrasket over det. Men jeg er til gengæld glad for, at jeg kan tage et trophy i Consolation-gruppen her som rookie. Der er stadig meget... Der er lang vej endnu. Ja. Men vi vil sige, det gider vi ikke snakke om. Vi gider ikke snakke om den der Consolation i playoffs. Altså, jeg har jo faktisk aldrig spillet bedre om den, så jeg ved faktisk ikke engang hvad. Men det var den sidste trophy. Lad os lige helt kigge på de store billeder. Ja. Hvem vinder det hele? Om 2 uger, juledag, finals. Der vil jeg jo sige, jeg ved godt, hvad det er, du prøver at få mig til nu, men nu venter vi lige til. Jeg tænker ikke mig selv, så jeg siger, Uptown Angry Squirrels, der har vi kommende champion. Ja, det er glad for at høre, at du har tro på mit hold, men man kan se, at du har suverænt det bedste hold, og suverænt flest point. Ligesom Patriots. Det er ikke altid nok. Det er formen på dagen, og der kan man bare... Hvornår går det galt for dig så? Hvad tror du, siden du ikke tror på dig selv? Det er fordi, hvad skal man sige... Nogle gange, så har man sådan en fornemmelse der, altså ens hold, nu går man til at gøre det rigtig godt eller rigtig skidt. Og de 3 gange, jeg har haft en dårlig fornemmelse i den sæson her, der er det også gået galt. Men jeg har ikke nogen fornemmelse endnu, så jeg siger ikke noget om mit hold. Det kan gå... Nej, jeg siger ikke noget. Okay. Vi stopper her på den her special award-uddeling. Årets vinder sidder her om 2 uger. Her? Og vi er klar i aften til at se Bills og Steelers her. Det er vi. Vi har... Jeg har Turtles og Aarhus klar. Det har vi. Vi er klar. Selvom vi håber, det taber. Jeg håber, de vinder. Og at Le'Veon Bell ikke bliver skadet, fordi så bliver jeg ældre ved min tosser. Det er derfra.